Växjö har været en vigtig leverandør til den danske byggesektor i over 50 år, og vil i 2012 være den vigtigste partner for dansk elindustri og installationsbranchen. Vores omverden består af rigtig mange forskellige typer af aktører. Vi har elgrossister, vi har rådgivningsingeniører, der er arkitekter, og så er der elinstallatørerne, som er faktisk dem, som kan man sige, vi egentlig i bund og grund bruger vores varer. Det var, at vi gerne ville i en meget tættere dialog med vores kunder om, hvor ser de trendsene på det danske marked, hvor er de egentlig på vej hen. Få en større indsigt i, hvordan kan vi være med til, som vores firma, at gøre en forskel og hjælpe med det, og på den måde så skabe noget forretning. Det har altid været vigtigt for os at gå tæt på kunden og prøve at forstå hans adfærd og hans behov. Men gennem de her værktøjer, så ser vi lige pludselig med nogle klare øjne, med en anden indfaldsvinkel, end tidligere har gjort. Vi valgte fra starten af at tage kontakt til den øverste ledelse hos nogle elinstallatører, som vi anser som har været meget på forkant med udviklingen. Og nogle elinstallatører, som på hver sit område egentlig er meget forskellige. Så ved at have den her dialog med ledelsen, har vi fået en tilbagemelding, som fortæller om, hvor de ser fremtidige udfordringer. Som Ole så flot udtrykte, jo større problem, jo større forretningspotentiale. Det er en interessant metode, fordi man dyrker problemerne, og problemerne kan ofte være negativt ladet, men den her sammenhæng er det positivt ladet. Fordi jo større problem brugeren, kunden har, jo større en forretningsmulighed er det jo for os, så frem vi kan løse hans problem. Vi har fået en masse forskellige problemstillinger fra. Vi har sammen med installatørerne lavet en workshop, hvor at de her problemstillinger de er blevet prioriteret. Vi har fået sat i nogle kasser, sådan så at det ikke er 1000 forskellige problemer, men det er nogle overordnede emner, som er interessante og meget vigtige for branchen. Og det er det, vi arbejder på nu. Det er ud fra det og udvikle nogle løsninger, som imødekommer de her overordnede problemstillinger. Og det kan udmærket være sådan noget som, hvordan kan vi hjælpe installatørerne til at udføre deres arbejde med færre ressourcer for eksempel, eller en højere kvalitet, fordi den installatørbranchen er jo også selvfølgelig under pres, som alle mulige andre brancher er, for at udøve et større stykke arbejde med en langt mindre ressourceindsats. Vi tror på, at metoderne her kan give en større hitrate fra idé til det endelige produkt, den endelige service. Det tror vi på, fordi at gennem de her metoder, så syretester vi, hvorvidt den idé i virkeligheden er gangbar over for forbrugeren. Om det virkelig er det, han har behov for, eller det i virkeligheden er noget andet. Det er også noget, vi kan bruge internt i firmaet for eksempel, blandt vores egne kolleger. At når vi for eksempel holder nogle møder omkring nogle forskellige problemstillinger, så er der rigtig mange af de her værktøjer, som vi også bruger internt. Og det har vi gjort de sidste par gange, og det har været med stor succes. Det er altid en overvejelse, hvorvidt at man kan tjene sine ressourcer hjem ved et sådan forløb her. Jeg føler for, at de kommer hjem på lang sigt. Det er en relativt lille investering i nogle relativt gode metoder. Vi bliver forhåbentlig endnu mere konkurrencedygtige, vi er i forvejen på markedet, og det er en god støtte og hjælp til den bevidste strategi, vi har om at være de bedste i markedet. Udbyttet her nu er, at vi har fået nogle fantastiske relationer til vores kunder, som har deltaget i interviewet. På længere sigt så får vi en langt mere systematisk og struktureret produkt- og idéudvikling. Den største aha-oplevelse, det har helt klart været den her spørgemåde, når man stiller en kunde et spørgsmål, eller stiller en bruger et spørgsmål, og så ikke at gå i løsningsmål med det samme, komme med en løsning med det samme. Det har været vanskeligt. Vi har været 2 personer på sagen her, og vi har siddet indimellem og hævet lidt i hinanden, fordi nu er den ene person så straks gået i løsningsmål, og nu skal vi tilbage på sporet igen. Det har været svært. Man har skulle lægge bånd på sig selv, men det har også været utroligt spændende, og det har været meget givet. Vi tror på, at vi har fundet en mere direkte eller en kortere vej til løsningen, fordi
vi er blevet bedre til at forstå og syreteste kundernes behov. Og når jeg siger syreteste, så mener jeg, at vi er bedre til at spørge ind til, hvad der reelt er behovet, og ikke hvad vi tror, der er behovet.